Liberalismens opståen. Den liberalistiske tankegang kan spores helt tilbage til jødedommen. Her skrives det i Det Første Testamente. Den konge, der skal regere over jer, har disse rettigheder. Jeres sønner vil han sætte til at gøre tjeneste ved sine vogne og heste. Det skrives altså, at alle ved arbejde er frie og kan vælge selv. En af liberalismens pionerer var filosofen Thomas Hobbes, som ved værket Leviathan fremførte, at individet selv havde valg og skulle være frit stillet. Det var derfor individet selv, og ikke Gud eller andre ydre faktorer, der legitimerede styreformen. John Locke, som også var filosof, mente, at rettighederne til liv, frihed og retmæssig erhvervet ejendom var en selvfølge. Det man i dag kalder de klassiske frihedsrettigheder. Det var starten på liberalismen, som senere blev påvirket både godt og ondt.